Hej, og velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler, grøn transport, ny teknologi og grøn omstilling. I dag skal vi se nærmere på Audi e-tron. Det er Audis første rene elbil. En stor elektrisk SUV ned fra Ingolstadt. Og er det så forsprung durch elektricitet, eller er det måske bare en stor elektrisk koloss? Det er noget af det, vi skal undersøge i dag. Og så skal vi have nogle korte nyheder fra elbilernes verden. Husk at trykke på abonner hernede foran. Så holder vi dig gratis opdateret med nye videoer om elbiler, grøn transport og grøn transportomstilling. Og skulle vi se at komme i gang? Det gør vi. Tænd for musikken. Audi e-tron kan fås i to forskellige udgaver, 50 og 55. Dagens testbil er e-tron Quattro 55 Advanced Prestige med Sportline interiør, Galaxy blå metallak, Matrix LED forlygter og meget andet ekstraudstyr. Batteriet i denne udgave er på hele 95 kWh, hvilket giver en WLTP rækkevidde på op til 424 km. Bilen kan lades med op til 22 kW med type 2 og hurtigt lades med 150 kW med CCS-udvidelsen. På den måde kan du få 80% på de store batterier på kun en halv time. Startprisen for den billigste e-tron starter ved 600.000 kr. Dagens testbil står dog i 916.000, så lad os se på, hvad man får for en lille million, når man køber ind hos Audi. Audi, det betyder jo lytte. Og prøv lige her. Der, Jakob, og alle I andre, der står der 2,5 tons teknologisk ekstravagance. Design er jo som bekendt noget med smag og behag, men i hvert fald kan vi konkludere, her er der nogen, der har gjort sig umage. Her er der nogen, der har ruttet med materialerne. Fronten, den er bastant, men temmelig imponerende. Et eurogrin, kan man måske være så fræk at sige. Og der har vi så de fire ringe. Og de er jo faktisk meget smukke at skue herfra, men set i et bagspejl, ja, der er de mere trælse i det. Bag ringene, der har vi en frunk, altså en front trunk, hvor vi kan have kabler og mormors egen lader. Matrix LED forlygter med dynamisk lysiscenesættelse og dynamisk blinklys, som Audi selv benævner det. Det er øsselt og lidt i overkanten, men egentlig utrolig flot, at man kan. Det er faktisk ekstra udstyr med de der lys iscenesatte lygter. Normalt vil det bare være almindelige LED-lygter. Ladeklapperne. Et type 2 med CCS-udvidelse. Meget smagfuldt. Og ja, jeg sagde ladeklapperne, for der er en mere herover. Her har vi nemlig en ekstra type 2 til den trange garage eller den lidt pauvre offentlige parkeringsplads. Og det er for øvrigt ekstraudstyr. Her kan vi lige bemærke de blanke rudelister. Det er ikke overdrevet krom, men det er lidt krom. Vi har tagreling heroppe, også blank. Mulighed for 75 kilo op i en boks. Lad os lige kigge på de her. Det er en udvidelse i forhold til et ekstraudstyrspakke. Det er 20 tommer støbt alufælge. Fine sager. Når enden er god, er alting godt. Og jeg synes faktisk, enden er noget af det mest fantastiske på den her bil. Prøv lige at se de der baglygter. Wow, wiu, er jeg lige ved at sige. Jeg sagde det faktisk. Bagspoiler. Stødfanger, som de kalder kofanger, når det er en Audi, i bilens farve. Her kan der puttes en jydekrog på. 750 kilo uden bremser og hele 1800 kilo med bremser. Og skulle du beslutte dig for at sætte en stor campingvogn på, så kan vognens ESP-system tale sammen med hele vogntoget, så du ikke kommer i alvorlige svingninger og problemer. Elektrisk åbning af det skønne bagagerum. Ufattelig højt beliggende. Hæderkromet FDM-magasin Motor siger, at det er 80 cm op i luften. Og derfor kan man godt afvise alle tanker om Spagnum, men det hører sig heller ikke til her. Hvis du lægger sæderne ned, så kommer vi på den gode side af 1700 liter. Og hernede har vi en meget dyb aflæggeplads. Der kan faktisk være et ægte reservehjul også af en vis størrelse. Og et viskestykke. Godt, godt. Alt i alt en stor, tung, lidt voldsom, men også ret flot bil. Der er et ord, et begreb, eller måske snarere to, der for alvor betegner den her kabine.
Det første ord, det er kvalitet, og det andet ord er ordnung. Nyd lige det her cockpit i læder, i børstet aluminium og i højkvalitets plastik. Og nyd lige dashboardet her i det, som Audi kalder for sit virtual cockpit. Det er skærme i super, super høj opløsning. De er utrolig lysstærke, og de kan sættes op, ligesom man gerne vil have dem. Se for eksempel dashboardet her, det kan du sætte op i til at vise alverdens forskellige ting, og du kan konfigurere det fuldstændig, som du vil, og du kan gøre dine informationer små og store, for eksempel gøre plads til, du har i dit store Google Maps her, som integrerer. Det hele er ikke bare lækkert lavet, det er rigtig, rigtig lækkert lavet. Og herovre ved rattet, der har du alle de ting, som du har brug for at kunne komme let til. For eksempel hernede har vi cruise controllen, den adaptive fartpilot, som jeg vender tilbage til. Men den er på den her lille stilkontakt, som sidder hernede. Jeg ved ikke, om vi eventuelt kan tage et billede af det her og sende til MG, så de kan se, hvordan man gør det her. Den skal sidde, så man kan se den, og det gør den, og det fungerer. Men det vender vi tilbage til. Hernede i centerkonsollen, der finder vi gearvælgeren, som man styrer med tommelfingeren, mens man griber den her pude med resten af hånden. Et tryk fremad sætter vi ind i bakgear, et tryk tilbage gear, sætter den i normal fremadgående køremode, et tryk mere sætter den over i sport mode, som lukker helt op for alle kræfterne. Og så kan man flytte de her 2,5 tons bil fra 0 til 100 på 5,7 sekunder. Så har vi balladen, og den skal altså behandles med respekt og omtanke. Det er også hernede, vi finder kopholder, der kan klappes ud. To af dem her, og vi har aflægningen her. Vi har også trådløs opladning af mobiltelefonen, i det her tilfælde min mobiltelefon, som lige kan skydes ned her. Det er faktisk meget smart, at det hele konsollen ender i sådan en brønd her, fordi så undgår man altså, at tingene ligger og rutscher rundt i bil. Det er også heroppe, at vi finder klimakontrollen. Der er jo det hele. Der er 4 klimazoner i den her bil, og det styres alle sammen lækkert og intuitivt her. Og det kan så også kontrolleres heromme af bagsædet passagererne, fordi der som sagt er 4 klimazoner, så de har jo næsten hver deres postnummer. Audi arbejder jo sammen med resterne af Bang & Olufsen om at lave musikanlæg til biler, og vi har et Bang & Olufsen anlæg i den her bil med hele 16 højtalere. Og det skulle altså ifølge lydnørderne i Struer kunne gengive en 3D-lydoplevelse, som skulle svare til, at man sidder på forreste række i en koncertsal. Det lyder den undenbanken godt. Og i en elbil, som ikke siger noget, ekstra godt. Sikkerhedsmæssigt så har Audi det, der hedder PreSense-aktiv sikkerhedsudstyr. Hvis man har set Minority Report, så har man en idé om, hvad det handler om. Det handler om, at bilen er i stand til i vist omfang at forudsige, hvad der kunne tænkes at ske. Den kan genkende både fodgængere, cyklister og andre biler. Og hvis bilen vurderer, at man er i risiko for at komme til at kollidere med nogen, så tager den sine forholdsregler. Den bremser bilen ned. Den kan foretage en undvige manøvre. Den kommer selvfølgelig med akustiske alarmer. Den kan rette sædet op, hvis din passager sidder og hviler sig. Den ruller vinduerne op osv. Den passer rigtig, rigtig godt på dig, og der er selvfølgelig masser af airbags. Og bilen har 5 stjerner i Euro NCAP, som sig hører og bør, når det er en Audi. Jeg glæder mig helt vildt til, at vi skal ud og køre den her. Også mig. Men inden vi skal det, så skal vi lige en tur på bagsædet. Ja. Herom på bagsædet, der er der altså virkelig, virkelig god plads. Man kan sidde her i høj hat og plateausko, hvis det er det, man har lyst til. Der er masser af rum, både ovenover og foran. Og her er god plads faktisk til 3. Endda 3 voksne, vil jeg sige, kunne sidde her uden problemer. Vi har Isofix i begge sider, dog ikke i midten. Og som vi ganske kort var inde på før, så har du altså en meget, meget smuk betjening af klimazonerne. Og vi har jo så, som sagt, en klimazone hver som bagsæde passager. Så har vi et midterarmlæn, der kan nedfældes, og så kan vi få en lille fancy kopholder her. Det kan også trækkes helt ud, så man kan have ski med i en skipose. Men nok snak om ski og skiposer. Lad os komme ud og køre. Ligesom alt andet i bilen, ligesom kabinen og
og alt andet i bilen udstråler kvalitet og luksus, så altså, selve køreoplevelsen er også ekstremt luksuriøs. Bilen har jo en luftaffjedret undervogn, og den suger simpelthen alt til sig. Men glider majestætisk afsted på vej mod fjerne mål. Selvom Audi e-tron er en velvoksen firehjulstrækker, der kan pumpe undervognen op til et let off-road kørsel, kan den bestemt lægge fra land, især hvis man indstiller den til en sportslig kørestil. Som man måske kan se, så er der et boost, står der boost her, og det kan vi altså aktivere ved at sætte den i sportsfunktionen, og så får vi altså almindelig meget ryg at gøre godt med. Bevares. Det er underholdende at holde fast i rattet, mens Audi e-tron brænder asfalt af i sportsfunktionen. Yeah. Men for en gang skyld er det ikke accelerationsevnen, der træder frem som det mest imponerende ved bilen. Det er derimod dens ualmindeligt velfungerende kørselsassistenter. Hvis jeg køber en bil til næsten 1 million og sætter mig ind i den, så kan jeg egentlig godt tænke mig, at bilen egentlig selv bare overtager det der med kørsel, så skal jeg ikke spekulere for meget på det. Og vi er så meget tæt på at være i noget nu, hvor bilen rent faktisk kan det. Mm-hmm. Så herover på cruise control, stilk-kontakten herover, der lige hiver den, og så overtager bilen sådan set selv. Så kan jeg, nu kører vi ganske vist lige ud, men nu vil bilen holde os inde mellem striberne. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Selvom striberne ikke er særlig tydelige, så er den ret god til at fange dem. Selvom jeg kørte i går en lang tur, og jeg kørte i regnvejr, og alligevel, selvom der var tændt meget vand, så var den altså faktisk stadig i stand til at holde bilen fint ind på vejen. Mm-hmm. Den er baseret på skiltgenkendelse. Her er der et skilt med vejarbejde af 50 km. Det opdager den og sætter automatisk hastigheden ned til 50 km i timen. Bravo. Når man aktiverer cruise-controllen, så aflæser den skiltet og sætter cruise-controllen til det, man må køre. Du kan godt vinke farvel til fartbøder, for du kommer ikke til at køre hurtigere, end du må. Og den gasser selvfølgelig op igen selv, når du kommer ud af 50 km i timen. Det eneste, der er ved det her, det er, at man er jo ikke den eneste på vejen. Og jeg fandt ud af i går, hvor jeg så set udelukkende kørte med det her, at andre trafikanter synes, det er så rart, at de vinker til en, som regel kun med én finger. Det er ikke altid den opdager, hvornår man er ude af zonerne. Det fungerer heller ikke 100%. Det er heller ikke altid den opdager skilte. Så nogle gange kan den godt finde på at sige, at man skal køre 80 gennem en landsby. Man kan ikke lægge sig helt til at sove, selvfølgelig, men sådan i store træk, så fungerer det altså rigtig, rigtig fint. Mm-hmm. Her kan bilen registrere, at vi er nærmere os en rundkørsel. Den sætter selv farten ned, og så er vi ude af rundkørselen igen. Det samme gælder, hvis man kører på en snoet vej ude på landet, hvor man i princippet må køre 80. Men bilen kan ligesom fornemme, hvis man er på en vej med mange sving, og så sætter den farten ned. Det samme gør sig gældende, hvis man kommer til et kryds, så vil den også bremse lidt ned. Og hvis man har navigationen tændt, så vil den bremse ned, når du kommer hen mod den vej, hvor du skal dreje af til højre. Så tænker bilen selv farten. Det fungerer virkelig, virkelig overbevisende. Jeg er fuldstændig blown away. Det kan du godt lide, det her, kan jeg mærke. Ja, det kan jeg godt lide. Det synes jeg virkelig er... Hold da. Det er så godt lavet. Der kan man mærke det tyske... Hvidkitlede ingeniører i den grad har. De har været på arbejde, og de gjorde det færdigt. De gjorde det færdigt? Ja. Ja. Men hvad siger du? Hvordan har du det over i passagersædet? Ja, det er rimelig kedeligt at sidde og gentage dig, men jeg er nødt til at give dig ret. Det er en formidabel førsteklasses oplevelse. Jeg sidder så godt i det her sæde. Jeg bliver krammet af tysk automøbeldesign. Det er skønt. Det er sådan nogle S-line sæder, som faktisk også har en udvidelse, som man kan trække ud under. Hvis man skal have lidt mere længde under lårfærdene. Tak for, at du siger, fordi jeg har nogle mega lange lår. Ja, det har jeg altså mærke til. To zone klima her i fronten, det virker. Jeg er jo i overgangsalderen, så jeg har det godt. Ja, og på en kold dag er jeg også overbevist om, at den ret hurtigt kunne varme op der, hvor den skal varme. Der er varme i sæderne, og der er selvfølgelig varmepumpe i bilen, som er den mest effektive måde, man kan skabe varme på i en elbil. Altså nu er vi på vej ind mod byen, og hvor mange andre elbiler har det her med regenerativ opladning, når man slipper speederen, det har Audi også. Den synes jeg dog er en lille
smule ikke helt så velfungerende. Man skal faktisk selv aktivere den med de her flappy paddles. Nå. Og som udgangspunkt, så er der ikke ret meget på, så skal man selv aktivere den hver gang. Og det gør, at man kan ikke sådan... Man kan godt sætte den til og være der hele tiden, men det gør, at man kan ikke rigtig dyrke det her one pedal drive. Mm. Til gengæld så er den adaptive cruise control jo så fuldstændig vanvittig velfungerende, så man kan nærmest lave den med et one finger drive ved kun at have den på cruise controlen, og så når man er bremset ned til at stoppe, så er det bare et lille tryk på stilken, som man siger, så sætter bilen i gang igen. Altså det er jo en stor bil. Mm-hmm. Det er en vældig, vældig stor bil. Og der er jo ikke sådan en smart automatisk parkeringsfunktion, selvom faktisk for første gang, vil sige, der kunne jeg så godt have brugt den der robotparkering. Mm-hmm. Prøv lige at se her. Nu bliver det jævnt snævert. Vi er nødt til at aktivere vores 3D-kamera, eller hvad det hedder. 360 grader. Ja. Upti. Shit. Ja. Vi har selvfølgelig det her, som gør det lidt nemmere. Men vi har også det, der hedder en 3D-visning. Så kan vi simpelthen se bilen. En projektion af bilen. Det er vildt. Øj, du er tæt på herovre. Ja, jeg ved det godt. Den er meget, meget stor. Ja. Og i klassisk SUV-style jo ikke... Heldigvis opdager jeg de beroligende lyseffekter under den nervepirrende manøvre. Nu skal jeg afbryde, men tjek lige belysningen her i. Du har valgt den maritime blå, kan jeg se. Maritime blå. Det er pænt. Det er en... Det er også en ekstra udvidelse med sådan en ambiente belysning i flere forskellige farver. Det giver lidt stemning. Men selvfølgelig meget, meget lækkert. Du holder sådan... Du vil lave en rigtig Audi-parkering lige her. Kan I ikke parkere ind over flere forskellige parkeringspladser? Jamen, det må man gerne i sådan en her. Sådan. Det er nervepirrende. Fra 2025 skal det være forbudt for forurenende diesel- og benzinbiler at køre i miljøzonerne i de større danske byer København, Aarhus, Odense og Aalborg. I hvert fald, hvis det står til de danske bilimportører. Tidligere på sommeren foreslog foreningen nemlig, at miljøzonerne, der i dag kun gælder for lastbiler og varevogne, skal gælde for alle biler. Allerede i 2023 skal det være slut med at køre i miljøzonerne med biler, der ikke opfylder miljøkravene fra 2006, og to år senere også i biler, der ikke overholder miljøkravene fra 2015. Det vil betyde, at 1 million personbiler, der kører på vejene i dag, ikke må køre ind i zonerne i de store byer om 5 år. Men vi må vente til efteråret med at få den endelige ordlyd på regeringens nye klimaplan. I Oslo bygger firmaet Recharge lige nu verdens første trådløse hurtigopladning til elbiler. I første omgang til 25 Jaguar I-Pace taxaer. Opladningen foregår ved, at der bliver sænket en induktiv opladningsplade ned i taxaholdepladserne. Når den kommer i berøring med et opladningsaggregat på bilens underside, begynder opladningen helt automatisk, på samme måde som man kender det fra trådløs opladning af mobiltelefoner. Opladningen sker med 75 kW og gør det muligt for taxaerne at lade op, mens de venter på nye kunder. Det er planen, at alle Oslos taxaer skal være elektriske og kunne oplades trådløst om 4 år. Og så har Nissan omsider afsløret, at de nu kommer med en ny elbil. Og det er lidt af en big deal. Det er nemlig deres første elbil siden Leaf, verdens næstbedst sælgende elbil. Navnet er Ariya, og der er tale om en full-blown crossover SUV. Bilen ser afsindig rummelig ud, og der går rygter om, at bilen er godkendt til 1500 kilo på krogen, som man siger. Der bliver to batteristørrelser at vælge imellem. Det største klemmer WLTP-rækkevidden helt op på 500 km. Man vil kunne vælge mellem forhjulstræk eller firehjulstræk med to motorer og i alt 5 udstyrsvarianter. Og hold nu fast, Nissan skrotter Shademo-ladestikket til fordel for CCS-lynopladning med op til 130 kW. Prismæssigt gætter vi på omkring 360.000 kr. For grundmodellen med det lille batteri og skrabet udstyr. Spændende og ret futuristisk ser det ud. Og tilbage til testen. Ja, vi fortsætter testen i den ualmindeligt tavse Audi e-tron. Ved alle de hastigheder, vi tester bilen på landevej og motorvej, er støjen fra dæk og vind så sægte, at man uden problemer kan opfatte selv den mest diskrete mumlen fra sine passagerer. Hvorfor Audi e-tron har været populær og er nummer 5 på listen over de bedst sælgende elbiler i Danmark i år, bliver efterhånden tydelig.
Den fantastiske lyddæmpning er nemlig ikke den eneste behagelige overraskelse, Audi kan ryste ud af ærmet. Se bare her. Vi kan se her på vores forbrugsoversigt, at vi lige nu bruger 22,4 kW per 100, hvilket er sådan lidt under det, den er sat til. Vi var på en lang tur i går, sådan en blandet kørsel, både med motorvej og landevej, hvor den faktisk var helt nede på 21,4. Så er vi på omkring 390 km på et fuldt opladet batteri. Og det er jo sådan lige lidt under, hvad Audi selv siger, men så er den faktisk også sat op til at give et lidt pessimistisk overslag på forbruget. Men selvfølgelig sker noget andet, når vi kommer ud på motorvejen. Ja, eller er det nu så meget anderledes, fordi her på motorvejen, hvor vi ligger og cruiser med 110, der er der et usandsynligt fornuftigt energiforbrug, denne her bil taget i betragtning. Vi er selvfølgelig heller ikke i gang med at accelerere lige nu, vi cruiser som sagt, men det er altså det ser meget fornuftigt ud, ja. Ja. Det er faktisk bedre, end jeg havde troet. Ja, det vil jeg også sige. Jeg tror faktisk, at denne her den bruger mindre på motorvej end vores kære Seat Meteor. Men jeg er spændt på, hvad der sker, når vi så accelererer op til 130. Både selve accelerationen og forbruget ved cruise ved 130. Så tror jeg, at det er på tide, at vi accelererer til 130. Ja, der kommer vi jo hurtigt op. Der er vi så. Vi lovede ikke engang at registrere, om den brugte mere. Nå. Jeg kunne faktisk ikke... Nej. Det var ikke den store forskel. Jeg tror, den lige var oppe og kysse 20. Det var da lige godt Sørens, hva'? Ja. Ja, at forbruget skulle være så lavt i den 2,5 tons tunge bil, kan vi næsten ikke tro. Så vi nulstiller tælleren for at være helt sikre. Fik du nulstillet den, og nu cruiser vi med 130? Cruiser vi efterhånden med 130, ja. Og der siger den... Den accelererer lige nu op til de 130, så nu prøver vi lige. Nu ligger vi der. Hvad siger du så? Lad os så se det tal. 23. Mellem 23 og 24, ikke? Igen, det er jo faktisk det, som Audi opgiver som gennemsnit. Det er det, den bruger ved 130. Ja, for vi har nulstillet korttidshukommelsen, ja. Så det er simpelthen det aktuelle forbrug. Det er rimelig imponerende. Godt gået, Audi. Imponerende. Ja, virkelig imponerende altså, for en bil på 2,5 ton. Ja, men også... Og to chauffører, som vejer omkring 70 kilo hver. Ja. Skål i ladekaffe. Skål i ladekaffe. Wow. Ja. Sikke en dag. Sikke en dag i det vildeste luksus. Sådan en Audi e-tron der, den er jo... Wow, det er jo en bil, der er bygget af 10.000 meget, meget dedikerede tyske ingeniører i hvide kitler med monokkel og små elektronikskruetrækkere, som bare har pillet ved det hele og fået det til at spille fuldstændig, som det skal. Og som har gjort det en masse år og har lært, at der er nogen, der har gjort det i endnu flere år. Ja, de har bygget biler i 110 år eller sådan noget, og det kan man altså godt mærke. Ja. Det er, uden at skulle nedgøre andre af de store nye mærker, Tesla, så er den altså, der er en anden kvalitetsgefühl, og jeg siger det med gefühl, jeg siger det på tysk. Ja, for det er en tydelig tysk fornemmelse. Det er en tydelig tysk luksusbil, ikke? Jo. Men... Sig det bare. Ja, det er også den svaghed, synes jeg. Den er... Alting spiller jo, som det skal. Der er ikke noget, der knirker. Der er ikke nogen paneler, der gaber. Der er ikke noget, som lige er sådan hovsaløsen. Det er virkelig gennemtænkt, og det fungerer. Men det gør også den anden. Jeg er ked af at sige det. Det er en lille bit smule kedeligt. Det er ikke så engagerende. Der er ikke noget vildskab. Der er ikke så meget rrrr, som der har været i nogle af de andre. Jeg føler mig virkelig godt passet på, men jeg føler mig også lidt afkoblet. Også det her med den der autopilot, som nærmest styrer det hele og selv bremser op og passer på, og nej, nu drejer vejen. Ja, så jeg er dobbelt med det. Mm. Ja, der er jo ikke nogen tvivl om, at det her det er jo en total yderlighed, der holder parkeret der i det helt modsatte spektrum
En Seat Mii for eksempel, electric. De gør det begge to helt fantastisk, men til nogle forskellige målgrupper. Ja. Og det er klart, at til luksussegmentet, så er det jo fedt, at der er en bil som det her. Sagens kerne er nok, at det er slet ikke mig, og det er jo ikke bare fordi, at jeg er en helt anden... En helt anden støbning. Det er jo også bare, at jeg synes, det bliver for meget på en eller anden måde. Du får simpelthen for meget kvalitet her. Ja, og for meget luksus. Det kan også blive for frosset. Og så synes jeg også, som du siger, at der mangler noget kant, og det er ikke nødvendigvis gabende døre, jeg savner. Ikke nødvendigvis. Men ja, noget kant, noget, der er lidt frækt, noget, hvor de tænkte anderledes, end de normalt gør. Det er jo en elbil, det er jo Audi. Ja. De kunne godt have gjort lidt anderledes, end de plejede, fordi det var deres første elbil. Det gør de. En lille fræk løsning her, en lille fræk løsning der, et eller andet. Et spralsk designelement, det kunne have været sjovt, for de lige viste, at de også kunne tænke i andre baner, når de var i gang med at tænke anden teknologi. Men pyt, det er en ekstrem bil på mange måder. Ja. Og jeg kan anbefale alle at få en prøvetur i den. Altså, det er en vild oplevelse. Og med de ord, husk at trykke på abonner ned foran Ole, så holder vi dig opdateret med nye videoer. Der er vel ikke så meget andet tilbage at sige end kør sikkert. Kør grønt. Hej. Hej.